Hej og velkommen til denne video om Microsoft Dynamics 365 Field Service. Videoen her er en del af et webinar, Cliento afholdte i maj måned 2020, hvor vi havde en komplet gennemgang af alle funktionaliteterne i Dynamics Field Service. Den her video den fokuserer på struktur- og funktionsoversigten i Field Service, og den video vil vise, hvordan dine service data er struktureret. Den vil gennemgå opbygningen af Microsoft Dynamics 365, og så vil vi tage et kig på systemets forskellige arbejdsområder. Det vil sige, hvordan arbejder en planlægger, hvordan arbejder en tekniker osv. Mit navn er Anders Bak Rasmussen. Jeg er ejer af firmaet Cliento. Vi er specialister inden for Microsoft Dynamics 365-universet. Og har I spørgsmål eller har I brug for yderligere oplysninger, er I naturligvis velkommen til at kontakte os. Men lad os komme i gang. Nu får I videoen med det speak, som lå på webinaret, da vi afholdte det. God fornøjelse. Fakturakontoen er det øverste lag i systemets opbygning af kunden, og er som oftest kundens hovedkvarter, hvor virksomhedens administration hører til. Det er til denne konto, at vi fremsender fakturer for udførte eftersyn, reparationer, serviceaftaler og lignende. Under fakturakontoen er der en servicekonto, som er den geografiske lokation, hvor service skal udføres, og er dermed installationsadressen for det kundeaktiv, der skal serviceres. Såfremt udstyret er installeret på den samme adresse som fakturakontoen, hvilket ofte er tilfældet, er servicekonto og fakturakonto den samme. Under hver servicekonto kan du registrere et eller flere kundeaktiver, som befinder sig på den samme lokation. Kundeaktiver er de produkter eller maskiner, jeres teknikere skal ud og servicere. Det kan fx være elevatorer, kaffemaskiner, lifte, aircondition osv. Et kundeaktiv kan være bygget op med et hovedaktiv og et antal underaktiver, som naturligt hænger sammen. Det kan fx være en kaffemaskine, som har en separat kaffekværn og separat mælkeskummer. Eller det kunne være en aircondition, som har en separat styring og en ekstra indedel. Under hvert kundeaktiv er der mulighed for, at de kan registrere en række forskellige relevante oplysninger, der er relevante i forhold til kundeaktivet og den service og de reparationer, der skal udføres på aktivet. Produktet er en reference til det produkt, der er installeret hos kunden. Således kender I standardspecifikationer på produktet, I ved hvilke manualer der tilhører produktet, og I kan føre statistik over de fejl og observationer, der registreres på alle kundeaktiver, der er baseret netop på dette produkt. Såfremt der er specifikationer eller tilpasninger på kundeaktivet, som afviger fra det ovennævnte standardprodukt, kan disse beskrives eller vedhæftes kundeaktivet. I kan vedhæfte tegninger af produkter og dets installation. I kan vedhæfte billeder af kundeaktivet og den installation, der er foretaget. Er kundeaktivet omfattet af en serviceaftale, kan dette fremgå, ligesom eventuelt SLA'er indeholdt i serviceaftalen vil fremgå. Og systemet vil automatisk starte tidsregistrering for at sikre, at SLA'er overholdes. Nogle kundeaktiver er installeret på lokationer, hvor der er specielle adgangsforhold. Og her er det rart for nye teknikere med en vejledning. Det kan være koder til skabe eller døre. Det kan være en beskrivelse af en placering i en bygning eller lignende. Er der specifikke kontaktpersoner, der har med kundeaktivet at gøre, kan disse registreres sammen med deres kontaktoplysninger. Så ved teknikeren, hvem der skal kontaktes i tilfælde af fejlmeldinger. Sidst, men ikke mindst, så vil kundeaktivets servicehistorik fremgå, herunder hvilke modifikationer, der er foretaget på aktivet i dets levetid, hvilke servicesager der har været. Det kan være for eksempel, der er en bruger, der har henvendt sig med et problem, som er afhjulpet over telefon eller via mail. Det vil teknikeren vide, når han kommer ud til systemet. Og sidst, men ikke mindst, vil alle arbejdsordre, der er relateret til kundeaktivet, være synlige. Og det gælder alle arbejdsordre, både installation og service, reparation osv. I denne demo tager vi udgangspunkt i en fiktiv virksomhed ved navn Prova AS, som har hovedkvarter i Aalborg og 4 afdelinger rundt om i Jylland, i Frederikshavn, Hobro, Hjørring og Viborg. I Provas Hobro-afdeling er der installeret 3 maskiner, som vi i systemet kalder assets eller kundeaktiver. En læskeautomat, en kaffemaskine og en snackmaskine. Til kaffemaskinen er der installeret 3 underaktiver, som er produkter, der naturligt hører til en hovedmaskine. I dette tilfælde er der tale om en bønnekværn, en kakaobeholder og et separat kalkfilter. Dette var den skematiske gennemgang af systemet. Lad os nu kigge på, hvordan alt dette ser ud for brugerne. Her har vi det vi kalder vores sandkassemiljø, sådan et miljø, vi kan gå og lege lidt i. Lige nu, der kigger vi egentlig kun på selve den del, der hedder Field Service af Dynamics 365. Hvis man er inde i salg og så videre, så skifter de her menuer over til venstre, så man selvfølgelig ser noget, der er salgs- eller marketingsrelateret, eller hvad det nu måtte være.
Men hvis vi prøver at gennemgå systemet en lille smule, hvor vi eksempelvis kan gå ind og så se, jamen der er nogle dashboards. Det kan være nogle forskellige dashboards, der er sat op, antallet af servicesager i den her uge, antallet af udførte servicesager i ugens løb eller i løbet af en måned, hvad tid det tager at lave de forskellige servicesager, reparationer osv. Men så går vi lidt videre herover i venstre side. Jamen, vi har selvfølgelig nogle virksomheder, og som jeg nævnte før, så dem vi bruger i den her demonstration, det er egentlig de her 5 virksomheder, der ligger her. Det er Provas hovedkontor, som ligger i Aalborg, og så deres forskellige afdelinger. Herude kan I se, at der er sådan et lille ikon, som viser sådan et hierarki, og det betyder, at virksomheden er en del af et hierarki. Hvis vi kigger på Hobro Boldklub for eksempel, jamen, så er der ikke noget hierarkimærke her. Går vi ind og åbner en af virksomhederne, det gør jo hver gang, at vi har noget, der står på skrift med blåt, jamen så betyder det, at der er et link til noget andet. Her er vi inde og kigge på Prova, og vi kan se, hvad har Prova egentlig i deres hovedkvarter af udstyr. Går tilbage til oversigten, så kan vi gå ind og så kigge på Prova i Hobro. Har vi her. Så når vi kigger på Prova Hobro, jamen så kan vi se, at det overordnede firma, det er Prova i Aalborg. Det vil sige, det er der regningen, den skal sendes hen. Vi kan se adressen, de ligger på. Der er et kort, der viser, hvor det er henne i Hobro, de bor. Her i midten har vi det, der hedder en tidslinje. Det er simpelthen alle mails og møder og telefonopkald og noter osv., der er lavet med Prova i Hobro, så man har en oversigt over det, og alle i firmaet kan se, hvad kommunikation vi har med dem. Og herover til højre, jamen der har vi de kontaktpersoner. Hvem er det, vi kender i Hobro? I det her tilfælde, der har vi en, der hedder Louise Hansen. Hun er vores primære kontaktperson. Og så har vi en Paul Andersen siddende nede ved Prova i Hobro også. Så de her kontaktpersoner kan man faktisk også se, hvis man går ind og trykker på kontakter herover. Jamen så vil man kunne se alle kontaktpersoner, der er i systemet. Hvis jeg lægger mærke til det, så heroppe, når jeg engang imellem klikker heroppe, så er det fordi, så skifter jeg visning, hvor man kan have dem. Det kan være mine kontaktpersoner, det kan være alle kontaktpersoner. Det er, sådan, det er den måde, systemet det er bygget op på, sådan at det hele tiden tilpasses til den individuelle bruger på bedst mulig måde. Hvis vi sådan ganske kort går tilbage til Prova i Hobro, og så går vi ind og så kigger herinde, jamen Prova i Hobro, de har en række produkter. Vi kan se, de har en kaffemaskine, eller en kaffeautomat, der hedder en Acme 300. Og vi kan faktisk se, at de har noget, der hedder en bønnekværne, de har en kakao-dispenser, og de har et kalkfilter. Og det kan vi se, det er noget, der hænger på hovedproduktet, som er deres kaffeautomat. Og så derudover, så har de en læskedriksautomat og en snackautomat. Det er nogle heldige medarbejdere, Prova, de har dernede i Hobro. Hvis jeg går ind og prøver at klikke på et kundeaktiv, jamen så kommer jeg direkte ind og kan se det kundeaktiv. I det her tilfælde, så kan vi se, at det er en kaffeautomat. Produktet, den er baseret på, det er en Acme kaffebrygger model 300. Vi kan se her, at der ligger et billede fra installationen med lidt beskrivelse for dengang, den blev lavet. At den står på et bord i kantinen, og der er et billede her, man kan downloade og vise, hvis man har lyst til det. Sørg med, der stod en kaffemaskine. Herover til højre, der kan vi se, der er nogle underaktiver. Det var dem, vi kiggede på før. Det er deres kakaodispenser, kalkfilter og bønneknuseren. Og hernede kan vi se, at der er nogle relaterede arbejdsordre. Hvis vi prøver at kigge den nederste her, kan vi se, at den har status af at være fuldført. Så kan vi egentlig se, at det her det er en arbejdsordre, som er en installation. Så det vil sige, at det er den dag, at kaffemaskinen den er blevet installeret. Den bliver der lavet en arbejdsordre til en servicetekniker om at køre til Hobro nede ved Prova og udføre
at lave en installation af en kaffemaskine. Vi kommer tilbage til arbejdsordren. Vi udfylder en sammen på et senere tidspunkt. Det næste område, eller det næste menupunkt herude til venstre, det er det, der hedder planlægningsområdet. Det er der, hvor planlægger, hvis ellers man har den slags siddende, jamen det er deres daglige arbejdsområde. Og hvis man kigger i planlægningsvinduet, som vi har fået åbnet her, jamen så består det af nogle forskellige ting. Der er et vindue herovre til venstre, som enten kan være den her kortvisning, hvor man kan se de forskellige arbejdsopgaver. Hvis man mauser over dem, jamen så kan vi se, at der ligger nogle opgaver til Hobro Boldklub, og hernede der ligger der en til Viborg Højskole og så videre. Vi kan se, de arbejdsorder, der er planlagt, de har den her lidt mørkviolette farve med et V-tegn i. Så det betyder, at det er arbejdsorder, der er planlagt, at de her arbejdsorder, vi har siddende her, jamen det er ikke arbejdsorder, der er planlagt, det er arbejdsorder, som ligger stadigvæk til planlægning hernede. Dråberne her, det er vores teknikere og deres placering, altså hvor bor vores teknikere. Og der kan vi se, at vi har faktisk også Bjørn Bjørnsen, som bor nede i sydpå. De streger, vi kan se her, nu ser det ikke så godt ud her, fordi det er sådan, at der i tablets og computere, som teknikerne de bruger, der er der GPS-sporing. Og det vil sige, at der har man mulighed for at følge dem. Så hvis det her havde været live i et rigtigt system, så vil vi have kunne se nu, at alle de her teknikere, der vil have været et spor efter dem, hvor de har kørt hen i dag. Og der vil være en placering, hvor teknikerne er i dag, så vil man have en lille lastbil, der har samme farve som teknikernes farve. Så det her, det er sådan kort, det giver et godt oversigtsbillede over tingene her. Området her, jamen det er det minder jo sådan lidt om et Gantt-kort, og det fortæller os, at her har vi en række af serviceteknikere, som vi har i virksomheden. Vi kan se, at vi har også et lille billede på dem, hvis ikke vi skulle kende dem rigtigt. Ud for hver tekniker, jamen der har vi en tidslinje, hvor vi kan se, hvilke serviceopgaver, der er lagt ud til den. Og hver serviceopgave, den består af nogle forskellige elementer. Det første element, det er den lille tynde streg, vi har her. Den angiver køretiden fra den lokation, teknikeren befinder sig på, og så ud til den arbejdsopgave, teknikeren skal ud til. Og det vil sige, at hvis vi kigger på Andreas her, så har han 52 minutters køretid fra, hvor han starter ud om morgenen. Andreas han starter hjemmefra. Så fra hans hjem og så ud til hans første arbejdsopgave, der er 52 minutters køretid. Og derude har han så en opgave for Randers Stillads, som er planlagt til at skulle starte klokken 8 om morgenen med kørselen, og så ender han med at være færdig klokken 9.22. Det er planlægningen af det. Det kan vi se, at statusen den hedder planlagt. Hvis man skal planlægge en ny opgave, jamen så har vi egentlig de opgaver, der kan planlægges. De ligger hernede. Som udgangspunkt er der forskellige muligheder. Man kan trække en opgave op, og så bare lægge den et eller andet sted, hvor man synes, den skal ham, teknikeren, her have. Man kan gå ind og trykke på den, og så sige, hvem kan udføre den næste opgave. Så siger man, det er kun Andreas og Frederik, der kan lave den her opgave. Og det kan være, fordi opgaven kræver, at de har nogle bestemte certifikater, eller der kan være nogle andre ting, eller de skal være i et bestemt distrikt. Den blå streg her, det er simpelthen, hvor er vi henne i løbet af dagen, og nu der er klokken så 13.25, og vi har lavet sådan en lille, det er jo så moderne i dag, det der hedder timelapse, hvor vi faktisk har prøvet at lave en optagelse af et planboard hen over en arbejdsdag, og det giver faktisk et rigtig godt billede af, hvordan sådan en dag den ser ud, når den går meget hurtigt, vil jeg så sige. Her kan I se, dagen den skal til at starte. Hvis vi kigger på i går, så kan vi se, at langt størsteparten af de arbejdsopgaver, der ligger, de er mørkegrønne, og det betyder, at de er completed, altså det vil sige, at de er lavet færdige. Der er en enkelt opgave, som er det, der kaldes schedule, altså planlagt, men som ikke er lavet. Og det kan være, at teknikeren her, han har måttet køre ud på en anden opgave. Vi kan se, der ligger en her lige skråt under, som måske har trukket ud, som har gjort, at han ikke har haft tid til at køre ud til den her opgave. Og så skal planlæggeren selvfølgelig ind og rydde op på det, når de møder ind om morgenen.
Men hvis vi kigger på den her dag, den dag vi kommer til, jamen så kan vi se, at der ligger en række opgaver til nogle af teknikerne. De er alle sammen mørkeblå, eller de fleste af dem er mørkeblå. Og når de er mørkeblå, så betyder det, at de er aftalt med kunden. Så det vil sige, at man har sendt en besked til kunden. Det gør systemet automatisk, når man skifter status til aftale. Og så siger, kære kunde, vores tekniker Søren Johansen, han kommer forbi ude hos jer på tirsdag den 23.5. For at reparere det. Henvend jer venligst, hvis ikke det passer. Så har man sådan det, man kalder en aftalt serviceopgave ude hos kunden, og så er den mørkeblå. Hvis den er lyseblå, så er den bare planlagt, og det er typisk, man ser, at de lyseblå, her kan vi se, her har vi en tekniker, som har en række opgaver, og så ligger der 2 planlagte opgaver, men ikke aftalt med kunden. Og det er så, når man i løbet af dagen kan se, at teknikeren faktisk er noget, det går hurtigt det her, eller det kan være en af opgaverne, dem må han skippe, fordi at der er kunden ikke hjemme, eller hvad pokker det nu er, jamen så ved teknikeren, at han har nogle andre opgaver, han skal kigge på her. Og så vil vi ligesom sige, at nu starter vi dagen, og så kører vi, så kan I se, nu begynder farverne at skifte. De 4 teknikere, dem, der kan vi se, at der er status på deres første opgave, den er skiftet til gul, til det, der hedder traveling eller rejse. Så det vil sige, at vi ved, at teknikerne de er på vej. Hvis systemet er sat op til det, så kan vi lave så kan det laves sådan, at når teknikeren på sin tablet eller på sin computer siger, nu er jeg på vej ud til den her opgave, at så sender vi en sms eller en e-mail til kunden, hvor vi lige gør opmærksom på, at nu er vi på vej, vi har en forventet ankomsttid klokken det og det. Så er kunden ligesom advaret, at de kan få lænket hunden og så videre. Kører vi videre, så kan vi se lynhurtigt, så skifter de 2 første opgaver over til lysegrøn. Det betyder, at de er in progress, det vil sige, at dem er teknikeren i gang med at arbejde på. Og så sidder man altså hjemme på kontoret som planlægger og kan se, jamen tingene de kører. Man kan se her, at man måske skal have fat i den her gule opgave, der ligger her, fordi enten så har teknikeren glemt at skifte status på hans tablet, eller så har han måske kørt i grøften eller et eller andet. Og vi ser hernede, jamen, han er blevet færdig med hans første opgave, og han er gået i gang med at køre til hans næste opgave. Hvis I lader mærke til, hvad der skete der, hvis jeg lige kører langsomt baglæns, der kan I se, at bum, der dukkede der en opgave op her. Den kan vi se, den er blevet planlagt af en planlægger. Den var der ikke før. Og hvis vi kører lidt frem, så kan vi se, at den er også blevet aftalt. Det vil sige, at status er skiftet til aftalt, så kunden har fået besked om, at vi kommer. Og så kører vi ellers bare dagen færdig, og så kan vi sådan se, at jamen, de skifter de forskellige statuser i løbet af dagen. Og når vi begynder at nærme os fyraften, nu kan I se, nu er dagen slut. Alle opgaverne er skiftet til mørkegrøn. Og det vil sige, at de er fuldført fra teknikernes side. Der er en opgave her, der er sat på standby. Det kan være, at teknikeren han har en udfordring, men han skal ud og have nogle reservedele eller et eller andet, så må han tage den op på et senere tidspunkt. Men det var sådan planbordet, det egentlig ser ud og virker. Nu har vi lige fået kigget lidt på det. Det næste punkt her, det er reservationer. Og det her det er et område, hvor vi en gang imellem oplever, at nogle kunder de sådan bliver lidt. Det skal man lige vende sig til. Systematikken her er, at man opretter en arbejdsordre. Til den arbejdsordre, der laver man en reservation. Altså det vil sige, at man reserverer en tekniker til at udføre arbejdsordren. Og grunden til, at man ikke i princippet bare sætter teknikeren på arbejdsordren, men laver en tilknyttet reservation, jamen derfor giver systemet fleksibilitet. Det kan jo sagtens være, at man har en arbejdsordre, hvor man egentlig skal have 2 eller 3 teknikere afsted. Og det vil sige, at så skal man have 2 eller 3 reservationer på den samme arbejdsordre. Så reservationerne her, det er egentlig, hvad teknikerne de skal. Og de er så relateret til arbejdsordrene heroppe. Så er der et punkt her, hvor teknikerne de kan anmode om fridage. Det kan de gøre ude fra deres tablet. Så siger de, på fredag vil jeg gerne have fri. Der er karneval i Aalborg, så jeg vil gerne have en fridag. Og så kan man sidde inde på kontoret og så se, jamen der er lavet en ansøgning om fri her, og den godkender vi. Og når man så har godkendt den ansøgning om frihed, jamen så vil den fremgå af de linjer, der er her, hvem der har fri og hvem der ikke har fri. Og det vil sige, at
Går vi tilbage til planlægningsområdet, jamen er der en tekniker, man har givet fri, så vil det ikke være muligt at booke sager på ham, mens han har fri. Hernede, der har vi det, der hedder sager i systemet. Det er de der amerikanske til danske oversættelser. Det er ikke altid, de er lige friske. Sager i systemet her, det betyder, det er det, vi kalder kundeservice-sager. Og en kundeservice-sag kan for eksempel være, mange arbejdsordre kan måske starte som en kundeservice-sag. Altså det vil sige, at når der er sådan, at en kunde ringer og siger, at kaffen den er kold i Hobro, vi har et eksempel her, så ringer kunden ind og siger det. Så sidder der en back-office medarbejder og siger, er der lys i apparatet? Ja, der er lys i det og så videre. Okay, og har du tjekket, at der er åbnet for vandet, og har du tjekket sådan og sådan og sådan, og har du prøvet at reset, eller har du prøvet at gøre sådan og sådan? Og når man så til sidst bliver enig med sig selv om, at det her, det kan ikke løses over telefonen, det kræver et besøg ude på sitet, jamen så går man op her, og så siger man, nu tager vi hele den sag her, hvor vi har udfyldt, hvad er det for et apparat, hvad er det for en kunde, hvem er kontaktpersonen, og man har beskrevet lidt om, hvad det er, man har forsøgt. Og så går man egentlig op og siger, konverter det til en arbejdsordre. Og så trækker man alle dataen med over i en arbejdsordre, og det vil sige, at så har teknikeren, når han er på vej derud, eller skal forberede sig, så kan han godt se, at de har prøvet det her, de har gjort de her ting osv. Under sagerne, der har vi aftaler, og i det her tilfælde, når vi taler en aftale, så er det simpelthen en serviceaftale. Og hvis vi prøver at åbne den her nede i Hobro Boldklub, så kan vi se, at det er aftale nummer 4, og både tjeneste- og faktureringskontoen, det er Hobro Boldklub. Det vil sige, at regningerne skal sendes det samme sted hen, hvor assets de står, altså hvor kundeaktiverne de står. Aftalen den er aktiv, den er tilknyttet en prisliste, som definerer, hvad der skal gives for den. Vi kan se, at den har kørt fra den 1.1.20, og så løber den i 3 år til den 31.12.22, altså i 1096 dage. Under sådan en serviceaftale, der har vi 2 konfigurationer. Den ene konfiguration, det er det årlige eftersyn, eller det kvartårlige eftersyn, eller hvad det nu måtte være. Der sætter man simpelthen op og siger, hvad er det, vi skal ud og servicere? Er der nogle specifikke tidsrum, hvor kunden siger, I må kun komme mellem kl. 12.30 og 18 for eksempel, hvis ikke de åbner før. Der kan være nogle bestemte dage på ugen, de foretrækker, at det skal køres. Og det kan også godt være, at der er en foretrukket ressource. Det er ikke sikkert, at det er kundens foretrukne ressource, men det kan være, at det er vores foretrukne ressource, fordi det er Andreas, der har installeret det her apparat. Han kender installationen bedst. Han er på god fod med gutterne, og han er Hobro-fan. Så det er en god idé, at vi sender Andreas ud til Hobro Boldklub for at servicere deres kaffemaskine. Og systemet fungerer så på den måde, at når vi begynder at nærme os den årlige servicedato, eller den kvartalsvise servicedato, jamen så opretter systemet automatisk en arbejdsordre og lægger ind i ikke planlagte bunken af arbejdsordre. Og så ved vi for eksempel, det kan være 6 uger før det skal laves, eller det kan være med et vindue på en måned, jamen så ved vi, hvis vi har en reparationssag, for eksempel, vi er nødt til at køre efter i Hobro, så kan vi lige så godt køre omkring og lave det her serviceeftersyn, så vi nedsætter det antal kilometer, som vores medarbejdere skal køre på vores regning, og så lade den køre på kundernes regning. Det var sager og aftaler. De sidste 2 områder, vi skal kigge på hernede, det er aktiver. I det her tilfælde, der er aktiverne, det er alle kundeaktiverne. Det vil sige, det er de produkter, der står ude omkring hos kunderne. Og der kan vi se, at vi har de her produkter, der står ude ved Prova, og der står også noget nede i Hobro Boldklub. Og jamen, det er simpelthen bare en listevisning, som fortæller, hvad er det for nogle aktiver, vi har i huset, eller vi har ude hos kunderne. Det er ikke engang sikkert, at man har serviceaftale på dem. Det kan godt være, at man bare ved, at vi har installeret sådan et apparat herude, men skulle kunden så ringe og bede om at få det repareret, så ved vi, hvad det er, før vi kører derud. Anden sidste punkt, det er produkter. Og produkter, det er simpelthen, det er reservedele, det er maskiner, det er alting, altså fuldstændig som det er i jeres ERP-system. I kan se her, der er nogle kaffemaskiner, nogle bønnekværn og så videre, men der er også nogle
reservedel, der er et kedelrelæ og så videre. Det var sådan lidt en gennemgang af de ting, vi har herovre i menupunkter i venstre side. Tak fordi du kiggede med. Er du stadig interesseret i at implementere field service i jeres serviceforretning, så har vi for at hjælpe jer lidt på vej lavet det, der hedder en field service prisberegner. Det er jo altid rart at vide, hvor er vi henne rent omkostningsmæssigt, investeringsmæssigt, før man starter sådan et projekt. Prisberegneren den er baseret på en række spørgsmål om jeres serviceforretning. Det handler om antallet af kørende teknikere, antal teknikerbesøg, hvor mange serviceaftaler har I osv. Du finder den på vores hjemmeside cliento.dk under Field Service Prisberegner, og baseret på jeres svar, så laver vi et prisestimat, en oversigt over, hvad en investering vil være for at implementere Field Service i jeres forretning. Der er naturligvis tale om et estimat, men vi plejer at ramme ret godt med det. Sidst men ikke mindst, har du lyst til at vide noget mere omkring Dynamics Field Service, eller Dynamics Sales, Marketing osv., de andre muligheder, der er, jamen så er du velkommen til at kontakte undertegnet på de viste kontaktoplysninger. Og du kan også vælge at gå ind og se flere videoer om Microsoft Dynamics 365 på vores hjemmeside cliento.dk. Ha' en fortsat god dag. Hej.